Hvornår gør man sig skyldig i at gøre et andet menneske fortræd? Er det ved at være hudløs ærlig? Er det ved at vakle, antyde, gøre oprør, lave bål og brand, for så til sidst at lade hverdagen fortsætte uforandret, stadig uforløst, men ro? Er det ved at fortie, lade som om, og ikke gøre antræk til at ytre, foregive? Og hvem holder man så for nar? Omgivelserne? Familien? Eller er det dig selv? Skyldig i at forlade et menneske, som man har skabt en tilværelse sammen med. Skyldig i at børnene mister deres barndomshjem. Skyldig i at opløse og udviske illusionen om den lykkelige kernefamilie. Jeg forstår ikke din beslutning. Kan du ikke se, hvor forkert det er? Alt det, vi har bygget op sammen. Skyldig i at rive sin partners hjerte i tu. Så har børn ikke længere sted at komme hjem til. Børnenes hjerter i tu. Ja, huset, haven, vores dejlige terrasse, som vi har hygget os ud ved. Jeg kan heller ikke holde tanken ud. Det er derfor, jeg først nu har fået mod til at sætte ord på. Jo, men vi kan jo aldrig samles igen. Og hvad med alle vores ting, vi har sammen? Vi kan slet ikke overskue og skulle ud og rydde op i det. Ved det, ja. Ja, men hvor er du god? Hvad siger du? Jeg ved det ikke. Så langt er jeg ikke nået endnu. Presser mig. Presser jeg dig? Ja. Okay. Undskyld, men har du overhovedet en plan for, hvad det er, du vil? Jeg har ikke nogen plan. Men for at forhindre den skyld, at påføre ens nærmeste uendelig sorg, vil det betyde fortielse. Vil man så være skyldig i at påføre sig selv sorg, og ikke tage ansvar for sit eget liv, for til sidst at falde? Skyldig i ikke længere at føle glæde. Skyldig i ikke at udleve drømme sammen, eller ens egen drømme. Skyldig i ikke at kunne gøre sig selv eller de nærmeste lykkelige. Skyldig i at ville bryde ud af skal, ud af en tilstand af ikke selv at være lykkelig. Skyldig i at ville noget andet end det, der forventes, selvom det bliver på andres bekostning. Skyldig i ikke længere at kunne se sig selv i øjnene. Kan man overhovedet give andre lykke, når man ikke er lykkelig selv? Blot være til stede som en levende død. Skyld med skyld på. Og hvem sætter etiketten skyldig på hvem? Skylden æder dig op indenfra. Bid for bid. Først når du er afklaret med skylden, vil du vide, hvad der skal til.